Hej og velkommen til. I denne video der skal jeg vise, hvordan man laver en Monkey Gland. Det er en ret populær cocktail, som man laver ved, at man har gin, som man bruger en dry gin til. Herefter har du appelsinjuice, du har absint, så har du det, der hedder grenadine. Først vil jeg vise, hvordan man faktisk vælger at lave drinken. Først så tager jeg mine to cocktailglasser. Tjekker lige, om de er pæne, de ikke er snobbet til eller fedtet. Det var de heldigvis ikke. Herefter der vil jeg vælge at frappere mit glas. Det vil egentlig sige, at jeg putter isene i, så de bliver serveret kolde, og de ikke er helt lunkne eller varme i det. En drink skulle gerne være kold, så smager den bedst. Sådan der. Herefter der vil jeg lige vise, hvordan man gør drinken klar. Jeg vil fjerne, gøre klar med shakeren her. Herefter der putter jeg en lille smule dry gin i. Der skal 4,5 cl til en enkelt, så her skal der 9 cl i. Eller lige op til at vende sådan her. Sådan der. Herefter der kommer en lille bitte smule absint i. Nej, undskyld. Putter en dry gin i først selvfølgelig. Beklager. Nej, undskyld, appelsinjuicen her på det. Undskyld, appelsinjuicen. Der skal det samme antal i. Yep, sådan der. Så er det kommet i. Herefter, der tager jeg en smule friskpresset limejuice og hælder over i. Der er i. Bum. Sådan der. Herefter, der putter jeg en lille bitte smule grenadine i. Der skal ikke så meget i, der skal lige knap en spiseske i, så det er en lille bitte squeezer. Og det samme med absinten, en lille bitte squeezer af den. Sådan der. Putter lige lidt smule isterning i, så den også er kold, når jeg shaker den. Så jeg også kommer til at servere den kold, og den ikke er lunken. Låg på. Jeg ser godt rundt, så det hele bliver dejligt koldt. Nu bliver den godt sammen. Af med låg her. På min lille strainer. Og så egentlig op i glasset lige så stille og forsigtigt. Og så til sidst pynter man en lille smule, man kan bruge lidt forskelligt. Jeg vælger at bruge en lille smule appelsin strimel i. Sådan her. Og så er den faktisk klar til at blive serveret og drikke klar til en dejlig tur i byen, eller en fredag eller lørdag aften på en café, eller hvad det nu lige er. En lille bitte smule om gin. Gin, det stammer oprindeligt fra Holland, det der hedder Geneva, og at England lige så tog det til sig faktisk, hvor det så hedder gin. Så det stammer faktisk fra England, lige fra det konkret. Man tror faktisk ret tit, at det er lavet på enebær. Det er det ikke helt rigtigt. Det er faktisk lavet på destillet alkohol af byg eller majs eller forskellige slags ting. Herefter, der bliver der så ind i pandestøvmetoden, hvor at det kommer ind i sådan noget, to store tanke, hvor du putter destillet alkohol ind i, hvor at det så bliver varmet op i sådan nogle radiatorrør, hvor så bliver dampen så varmet op. Fordi dampen, det var alkohol i kog før vand, det gør. Så det dampen, der kommer op med alkohol, kommer så ind i sådan nogle rør, hvor det så bliver fortællet sådan nogle kold kar, hvor det så kommer ind i, det så bliver gjort en gang til, hvor så var det her hoved, hjerte og hale, hvor så kun bruger hjerter til det. Og det er så her, hvor man så kan tilsætte den her enebær smag. Så den er ikke lavet på enebær, det er sikkert godt, men der er enebær i efter det hele. Der findes lidt forskellige gin-typer.
de mest populære, det er en London Gin, som er tør, lavet på byg og majs, stammer egentlig også oprindeligt fra London, men nu får sin over det meste af England. Der er en Old Tom Gin, som er en lidt mere sødere gin. Så er den her London Gin. Den typen bare bruger en Tom Collins. Og en Greenleaf Gin, som er en tung, kraftig gin. Og så er der en Slow Gin, som er en likør gin, med lavet på slånbær. Meget mere sød og dejligt. Det kan man faktisk også godt drikke rent eller bruge det til at lave de andre cocktails til. Og gin kan bruges til rigtig mange ting. Du kan obviously drikke selvfølgelig lave en blender her. Du kan lave den i en klassiker som gin tonic, eller en gin hash. Der er så ikke hash i, for at sige det. Men ja, som sagt, så Slow en gin kan du faktisk bruge som at drikke rent ned i likør. Det kan du ikke rigtig med andre ting. Det skal du have robusten. Det er det for jer i dag. Håber det var dejligt, og hvis vi når det med. Tak for nu.